Hej alle sammen og velkommen til endnu en episode af Odyssey Køkken. Vi skal lave nacho tips. Vi spicer det lidt op selvfølgelig. Hvorfor kigger du derovre? Skal du komme med? Okay. Er du ligeglad eller? Ja, okay. Tak skal du have. Jeg håber, at det går lidt bedre end sidste gang. Bare. Det ser altså ikke... Karsten, hold din kæft, det går ikke, det går det her. Det ser altså ikke rigtigt ud, det der. Det er sådan noget snask. Hvilket spise jeg med dig? Ja, og det første vi gør, det ved jeg faktisk ikke. Hvad vi skal gøre først? Christian, det er en køkken. Ja, det ved jeg godt. For mig er det ligesom at være i et fysiklokale. Jeg spurgte, hvad vi skulle lave. Vi skal lave taco, nacho... Ja, jeg ved godt, hvad det er, men hvad skal jeg gøre? Du skal finde en skål. Skål. En skål? Hvad fanden skal jeg bruge en skål til? Det er sådan dig. Det hedder en skål, far. Det er ikke en skål. Okay. Så du skal tage en sko. Ja, den her. Det er lige præcis. Og den skal åbne med hvad? Den er jo åben. Ja, og det er Nå, jeg skal åbne det, der skal i. Okay. Okay. Det smager spændende. Og den skal i affald. Hvad? Affald. Nej, ikke den der sko. Nå, jeg skal... Ja, ja. Oplæg, jeg har en lille problem. Hvor meget vand skal du have på den der? Det ved jeg ikke. Okay, det står på pose. Tilbage. Nå, undskyld. Tilbage til affald. Og jeg gik lidt, fordi jeg er fremarbejder. Jeg er fremarbejder. Og jeg gik lidt. Jeg kan ikke læse, når du larmer. Den topdelen, som jeg har rykket af, det er der, hvor det står på dansk. For helvede! Far, det ligner altså snop, det her. Jeg kommer over og slår dig, Christian. Det bliver snart, og det bliver nu. Ja, selvfølgelig. Det er min skyld, da jeg lavede. Nej, det er ikke min skyld. Det var dig, der gav mig over. Du kan bare holde din kæft, din kraft i mad. Undskyld. På nummer 9. Det er ligesom et luftskib, det her. Hvad for en skal jeg bruge? Kan du fatte en stregpan? Kan du fatte en stregpan? Ja, en stregpan, jo. Det kan jeg godt. Det er kød der. Kunne jeg sat med godt lille flæk, da. Ja, den er tallerken. Den skal ind i tallerken. Ja, det er en skål, skal jeg. Nej, far. Ah. Yeah. Jeg har lavet for meget en video med Lise. Ja. Og den skal, du skal bruge en teske. Nej, jeg kan... Jeg fik noget i øjet. Ej, det er dejligt. Tror de smager godt? Christian, tror de smager godt, den der? Det vil jeg ikke sætte mine penge på, at det gjorde. Ja, fordi måske den ikke lige... Skal du bruge min hjælp, far? Champagne. Og den skal herover. Jamen, så gør det. Jeg tror. Skal den på kød? For ganske skyld, der ser det faktisk rigtigt ud, det vi laver. Sådan. Ej, prøv at sige den der. Det er rigtig godt. Wow. Hvad skal den der så? Den skal nemlig i mikroovn. Mikroovn? Mikroovn. Okay. Ja, mikroovn. Oh, mikroovn. Ja. Oh, undskyld. Har vi en mikroovn? Hallo. Hvem er du? Yummy. Halleluja. Men skal vi tage den der ind på den der span? Det der, det er ikke en span. Det er en... hvad fanden er det der? Hvad er det? Hvad fanden er det? Jeg ved ikke, hvad det er. Fuck, man tog mand i et køkken. Hvad sker der? Kan du betrygge dig med, at jeg kan gøre det for os? Ja, Christian. Du skal. Du er voksen nu. Ja, det kan godt være. Det kan godt være, at jeg ligner en, der er voksen. Okay. Men betaler jeg sgu ikke. Sådan, hold kæft, det bliver dejligt. Det er en rigtig god mand, Christian. Han har lavet hun. Ja, tak fordi jeg må tage lidt credit. Ja, selvfølgelig. Ja, ja. Det er mig, der lavede det hele. Selvfølgelig. Det er sgu ikke fordi, der ligger papir og nogen derude over det hele. Okay. Så vis, hvordan vi skulle gøre det. Ja, bare den. Er det det? Ja. Vi det gjorde det. Det var det. Oh, high five. Det kan godt være, at jeg bruger posten noget der. Ja, jeg tror, det er bedre. Nå far, vil du prøve den første smagsprøve? Ja, det er til mig, Christian. Ja, det er til mig. Men jeg skal nok, Christian, for din skyld. Jeg har ingen problem. Hvad? Jeg glemmer mine tænder. Okay, hvordan fanden gør jeg det her? Med din hand er for helvede. Ja, for fanden, det ved jeg jo godt. Ja, det er helt af første måde. Det er fandme flot. Ja tak. Ja, det er faktisk rigtig godt det her. Christian, ikke mere for helvede, det smager det godt. Nå, nu kom. Nej, jeg kan ikke forstå, hvad du siger. Han kan ikke tale dansk. Fuck dig. My fly is open. Hvorfor ikke se noget derovre? Jeg har min De er lurer. De er lurer åbent, hvor er det ikke åbent, man går her.
Nå, men tusind tak fordi I så med i hvert fald. Jeg håber virkelig, at I kunne lide videoen. Og hvis I gjorde, så må jeg meget gerne give den et like. I må gerne give et like for, at I synes, det der det var mega sjovt. Og selvfølgelig også gerne kommentere på, hvad I synes positivt og negativt om, hvad vi eventuelt kunne lave næste gang. Husk også at tjekke vores tidligere video ud, der er i aftonen og i beskrivelsen, plus de to andre kanaler, som jeg også personligt har, som også er i aftonen med i beskrivelsen. Husk også at følge os på de sociale netværker, der også er med i beskrivelsen. Okay, tak for det, og vi ses snart. Det gør vi. Bare. Det der, det ser altså ikke... Karsten, hold din kæft, det går ikke, det går det her. Det ser altså ikke rigtigt ud, det der. Det er sådan noget snask. Vulkan spiser jeg dem ned med.